What up børn og velkommen til en dejlig video på min second channel Som jeg aldrig fucking bruger, hvad mindre jeg har en sjov meme i dag til shitpost jeg tror det er den bedste måde at sige det på Jeg prøver lige at optage den her for en anden gang Fordi jeg har lige prøvet at optage den en gang Og så var det bare noget værd at pisse at lukke ud Så jeg prøver lige at administrate lidt mere hvad jeg siger Men ja, velkommen til den her video Jeg tænker jeg vil prøve at lave noget nyt på min second channel Hvor jeg måske bare prøver at, at snakke omkring et emne Jeg synes der kunne være spændende at snakke om Og lige i den her video der skulle det handle om mig Som gerne vil sige tak til dem der lytter til min musik fordi jeg har lige rundet 1000 streams på en ny sang på min Spotify. Og så kan man jo sige, jamen, hvorfor gør du det? Det er fordi, jeg tænker, jeg har den her, som sagt, den her Second Channel, som jeg ikke rigtig bruger på noget tidspunkt næsten. Og jeg synes, det kunne være spændende at prøve at eksperimentere lidt, om man kan bruge den her til noget. Og man kan jo så sige, at man har jo ikke nødvendigvis brug for en Second Channel på det tidspunkt, jeg er på YouTube lige nu. Men af en eller anden grund, så har jeg en, og jeg kan ikke engang huske, hvorfor jeg lavede den til at starte med, men nu har jeg den. Det er i hvert fald et råd, som rigtig mange YouTubere siger, at der er grund til en Second Channel, når du har, sådan for eksempel, 103 400.000 er Alexander fucking Husum ikke. Så nu når jeg alligevel har den, kan jeg lige så godt bruge den. For jeg ved, at der er nogen, der følger med, så nu kan de også få noget content der, I guess. That, that will be pretty fucking epic. Men jeg, jeg tænkte at i dag skulle handle lidt om musik, fordi jeg laver selvfølgelig musik. Hvis folk ikke har fucking opdaget det, så har jeg ledet under en fucking sten. Og øh, det skal jeg lade være med. Men ja, jeg har rundt 1000 streams lige her, nu her, med min uh, sang med i Måneby. Og det er ikke første gang, jeg har rundet 1000 streams, og det vil jeg også bare gerne sige endnu større tak for, fordi jeg synes, det er ret crazy, at, at jeg virkelig bliver taget så godt imod musikmæssigt lige nu. Hvis jeg skal skære det ud, PAP, så fokuserer jeg okay meget på, når jeg laver nye sang og sådan noget. Men jeg vil nu med at sige, at min YouTube-ting er mere et hjertebarn, jeg har, og derfor har jeg også på det seneste ændret lidt den måde, jeg vil måske vil lave musik på. De sidste to måneder, der har jeg nemlig været ved et sted, øh, der hedder Superdæk øh, hvor jeg har været til vikar Hvis nogen ikke rigtig ved det, så har jeg arbejdet som vikar siden sidste år, hvor der jeg har forskellige jobs her og sådan noget. Men jeg har i hvert fald været ved det her VK'er, øh, og det har så gjort, at der har nogle gange har været store mellemrum, store pauser og sådan noget, hvor jeg ikke har så meget at lave, så jeg har brugt rigtig meget tid på at sidde og researche det her med, hvordan du er hvordan du kommer bedst frem med musik, og hvordan du bliver bedst på social media og sådan noget. Og der er noget, jeg har været god til, så er det at slå musik rigtig meget ud, uden sådan at have en handlingsplan med det. Det er rimelig fucking nødvendigt at have en handlingsplan, når du laver noget musik og udgiver det, fordi du skal også have folk til at lytte til det osv. Og, videre og når jeg fokuserer så meget på YouTube, som jeg gør, så er det lidt svært at kunne nå det hele på én gang, fordi som sagt, jeg lever ikke af tingene, så jeg bliver nødt til at udnytte tiden bedst, hvis det giver mening. Så min plan er lidt for nu af, det er at prøve at sammensætte de to ting med musik og YouTube på samme tid. Det vil sige, jeg kommer nok for det meste nu her til at lave sange, der kommer til at handle omkring mit emne på YouTube, min niche, mine ting, ikke? Og et rimelig godt eksempel på den startup fase, det er, at den næste sang, der kommer til at komme ud, som kommer ud her den 10. juni, uh, White Girl Life. Det er rimelig fucking close to min personer på YouTube, og ja, generelt også mig privat. Og jeg synes allerede med det samme, altså før den overhovedet kom ud, at jeg har lyttet til den og lavet den, som jeg har, så synes jeg allerede, at den handlingsplan, jeg laver nu, kommer til at passe meget, meget bedre. Forvent lidt, at den her sang kommer til at passe meget mere til min niche og meget, ja, yeah. Ligesom matematik i Måneby, føler jeg, jeg også gør. Jeg er en meget øh, tosset, idioti person. Øh, jeg hader det der med at være alt for seriøs, specielt når det gælder musik. Altså, don't get me wrong, det er fedt at komme ud med seriøse budskaber og, og seriøse emner. Men for mig passer det bare ikke, uden at implementere humor. Hvilket jeg synes, jeg har været god til at gøre hende, sådan alle sange er udgivet på det seneste. Hvis jeg skal komme nogle eksempler, så synes jeg Superheld, den er rigtig god. Den handler det om det der med, at man ikke kan være en fucking superheld. Altså, du ved, man kan ikke gøre alting på en gang, men man har brug for at forstå, at man selv er et menneske osv. Og, den sang i sig selv, synes jeg også bare har sindssygt meget humor. Så der har jeg gjort det nogenlunde okay. Hvis jeg skal komme et andet eksempel, min sang, der hedder, jeg har det helt fint alene handler også det der med, at det kan være svært at score, og man er slet, øh, at folk forventer meget, meget, der Det er også lidt, lidt, mere humoristisk. Så jeg synes også, at den har klaret sig rigtig godt i forhold til det, jeg prøver at sige nu her. Nu har jeg snakket i hvor lang tid, og jeg håber virkelig noget som helst giver mening for jer. Men jeg har ordnet set, så er det her en ret kompliceret måde at sige fucking tak for, at I gider at lytte til mig. Jeg holder rigtig meget øje med min stats, rigtig meget øje med, hvordan det ser ud, og jeg kan se indtil videre, så kan jeg se, at folk basically lyder til min musik hver eneste dag og det har stået på i rigtig lang tid efterhånden, og jeg synes, det er mega fedt, at jeg har kunne få lov til at komme dagligt ind i folks liv, og de kan bruge mig til at lytte til, når de er på arbejde, i skole, derhjemme, til fester og sådan noget. Jeg synes, det er pisse fedt. Fordi jeg ved ikke, om jeg har sagt det her en gang, men jeg siger det i hvert fald igen. Jeg fokuserer 100% al min kraft og min første prioritet er virkelig på min YouTube-kanal. Men musik ligger også meget kært til mig, fordi jeg har lavet det så lang tid, så jeg lægger også rigtig meget vægt og energi i det. Men som jeg har sagt for nu af, vil jeg også gerne prøve at koble det sammen til min YouTube-kanal, så jeg ikke står og laver direkte dobbeltarbejde. Så jeg håber, folk tager rigtig, rigtig godt imod den White Girl Life sang, jeg har lavet, der kommer ud her den 10. Fordi den har, som sagt, rigtig meget at gøre med mit content og sådan noget her. Ud det, er så tror jeg ikke, der var så meget andet at sige. Det var egentlig mig, der var frem. Jeg ved, ikke, jeg føler ikke, om nogen kan bruge det her til noget. Jeg synes bare, det kunne være spændende at prøve at sætte lidt liv i min second channel. Hvis nogen synes, at det her det er spændende, og gerne vil have, at jeg snakker om andre emner, måske, altså noget omkring YouTube, måske bare mit privatliv eller sådan noget, så lad mig endelig nå en kommentar, og husk at smide et like selvfølgelig. Det vil jeg sætte rigtig, rigtig stor pris på. Der lyder helt lollandskalling grund. Og så ses vi nok bare i Hvornår har jeg poster på det her lortkanal igen? <laughs> bye bye!